tager lidt. Det spiller ingen rolle. Er du klar? Det er jo chili. 3, nu. Tør det nu, kom nu! Kom nu. Kom nu! Vent. Ikke rør! Nej! Det er dumt. Tag det ind i munden. Fordi hvis du... Nej, du får det på læberne. Ind i munden, mens skeen er ren. Det er lige så meget som at tage lidt ind i munden. Åbn kæften op og ind i munden. Langt ind. Nu. Du skal ikke have det på læberne. Luk munden. Luk munden. Så er vi klar. Vi er en action. Ud på toilettet, ud på toilettet. Det kæver med. Jeg er ikke kærmæk ud på... Det brænder i ørerne. Hvis du skal brække, så er det ud på toilettet. Skal du brække det, eller hvad? Fuck, det var genialt. Var det lidt stærkt? Ja, nu får du et chili-ting i ørerne. Jeg skal ikke med. Må jeg se dine øjne, jo? Det kunne godt være stærkt. Ja, det tror jeg godt. Har du inhaleret det også? Det smager helt op i ørerne på os, den. Det gør det stadig. Hvor min mave? Du får tynd skid. Du får så meget tynd skid. Mere kakaomælk. En eller anden blandt noget kakao. Nej, han skal spise noget brød. Noget tørt brød. Så tag nogle skiver brød. Må lige kigge på min hoved der. Derhen, Kasper. Der. Nej, her. Her, kom her. Det ligner sådan en eller anden, der er på i den. Hvad fanden? Du skal tage et stykke toastbrød. Det er jo ikke flydende, det her længere. Nej. Ej, det er lidt ulækkert. Det er vist lidt for gammelt. Lidt. Det er ikke godt, det er meget langt at tage. Der er ikke Så læg det ind på tungen. Så lad det ligge derinde, uden at sluge det. Har du ondt i hovedet? Jeg tager det og prøver nu, Sofie. Ja. Det var fandme også ondt. Det var så, ej, det er ikke en ting. Det er ikke en ting. Jeg troede ikke, det kunne være så stærkt. Det troede jeg lige. Mere kakao. Bland noget sødmælk. Det er der mere mælkeprotein i. Han skal have mælk. Det jeg har, det er mælkeprotein. Det er jo sorteret fra. Det er minimælk. Der er ikke noget letmælk. Sød. Hvad skal du bruge af det? Jeg skal bruge den der. Her. Kom lige med. Nej, det skal han ikke have. Jo, alkohol. Alkohol. Vi er nødt til at prøve noget. Tag en shot. Hvad er det? Cuba Orange. Nej. Nej, det er mit gift.